Nu skal jeg godt så. Den vi lavede i dag, det var Sugar. Vi lagde ind forskellige steder. Vi lavede også mange swinger, sådan så man kunne gribe det. Og vigtig er absorptionen. Og så selvfølgelig når man slutter af i stretchet, som vi arbejder med en del gange. Så putter vi ind nogle andre steder. Det svære var her, at nu har vi ikke begge hænder til at lave absorptionen, men mest venstre, men også lige så meget kroppens bevægelse. Og så lavede vi den i forskellige momenter. Med damen helt fjerner mest, og med dæk på. Så prøver vi nu og lave det igen. Udnyt stretch. Det stretch, der kommer her, udnyt det til at sige, at når det opnås max, lige annullere det og komme hen til damen, så og lave noget nyt. Det er sådan lidt tricky, og ikke altid man får det til at fungere. Og så havde vi jo besøg af Allan Johansen, og han lavede en lille snyder. Det kan man selvfølgelig sætte ind forskellige steder.